weekend den er gået sådan lidt op og ned. Jeg synes faktisk, jeg har følt mig sådan okay tilpas på banen, men så alligevel ikke. Banen er rigtig svær derude, og rigtig mange huller, så ja, det er svært at presse, og man skal helt sikkert have en god start for at være med deroppe omkring, men en 5. og en 8. plads, det er, jeg havde forventet lidt mere, men vi tager det med. Vi kvalder det direkte videre, som jeg kvalgte 14. af min gruppe, og så blev det så til en 28. plads fra start. Og i går der blev jeg 19. af første heat, fik rimelig dårlig start og kom afsted som 29 eller sådan noget på første omgang. Kørte mig op og blev 19, så det var jeg rigtig godt tilfreds med. Men de første tre omgange, de går sådan set rigtig godt, indtil jeg går død på armbom. Så må jeg tage lidt af farten af, og så kommer der et par stykker forbi, men der er 8 minutter tilbage, så tænker jeg, så er det sgu nu. Nu prøver vi. Og så kommer jeg op og får Markus på, tror du, anden sidste omgang. Så ender som 13'er igen. Så en fed oplevelse, og ja, fantastisk weekend. Jo, jeg synes det er meget sjovt, det er meget rart at se nu. Jeg har kendt mange af dem, jeg har været herude i nogle år førhen, så det er meget rart at se nogle gamle venner og sådan nogle ting. Så det, jeg synes det er meget fedt. Heroppe for at få lidt mere hår på brystet, og vi var i morges sidste søndag, hvor der var nogle gode kører i top 10. I morges også, der var Bjerregaard og Kasper Munk og Rasmus Lyngård, og de kørte alle sammen rigtig stærkt, men jeg kom 3'er fra start i begge heat og vandt begge heat suverænt, så det kunne ikke være bedre, så jeg ser frem til rigtig meget til morges. Det glæder mig rigtig meget til. Jamen, jeg skal over på morges og køre igen. Der ligger lige en frivillig for mig, så der har jeg tid til at komme over og køre og komme hjem og køre mod danskerne og sådan noget. Det glæder mig rigtig meget til, og kørte også i Næstved, men havde et lille problem i anden heat, og så ja, jeg håber helt sikkert på at vinde over, det er målet hver gang. Jamen, jeg glæder mig rigtig meget. Der er godt nok lidt længe til, det er jo først sidst i august, ikke? Og jeg har ikke været deroppe, siden jeg lavede om. Sidste gang jeg var der, tror jeg var i 2008, men det gik jo rigtig godt i Randers, og jeg ser rigtig meget frem til det deroppe, og nu kan jeg få lidt flere timer på motorcyklen og træning nu her op frem til, ikke? Jeg tror, jeg ved ikke, hvor lang tid til nu, ikke? Så man kan nå at få kørt en masse, og jeg glæder mig rigtig meget.